at gå på jagt efter elever, som ikke overholder skolens regler. Og nu vil jeg så gå ind i HG 14. Undskyld, hvad laver han? Han laver det. Jeg tror ikke, han har lyst til at snakke med os, men lad os lige prøve en ekstra gang. Må du ikke hurtigt stille nogle spørgsmål? Det er ikke noget... Hvad er det for spørgsmål? Altså, bare lidt om skolens regler og sådan noget. Jo. Men altså, hvad er det, du lavede derhen? Jeg lavede ikke noget rigtigt. Jeg har ikke lavet noget rigtigt. Ja, man kan se, det ikke er papir. Jamen, det er ikke mig. Du ved godt, at det er klart på skolens regler. Nej. Det kan jeg fortælle dig, der. Hvad? Ja. Det var ikke mig. Var det ikke klart? Jeg har ikke lavet kommentarer til det her. Ja, okay. Altså, jeg kan sige det der. Det kan du ikke. Jeg har ikke lavet noget. Nej. Så jeg har desværre ikke flere kommentarer. Det må min kære selv. Ja. Ses, hej. Ja, nu er bare ikke så vildt. Vi er i dag taget ud på HG i Lyngby for at se, om nogle af eleverne ikke overholder. Hvad står du væk? Vi er i dag taget hen på HG i Lyngby for at se, om nogle af eleverne ikke overholder skolens regler. Og jeg vil så gå ind i HG 14. Nu bliver jeg kæt. For at se, om nogle af eleverne ikke overholder skolens regler. Vi vil nu her gå ind i HG 14. Vi er i dag taget ud på HG Lyngby for at gå på jagt efter elever, som ikke overholder skolens regler. Og selvom de har fået udleveret en elevhåndbog inden skolen starter. Så her prøver vi at gå ind i HG 14 og se, hvad der sker.